Vi ligger på en ejendom, der dræner ned til bæk på begge sider, så jeg synes også, vi har en forpligtelse til at tænke i vandmiljø. Som I kan se i invitationen, jamen så er det jo det her projekt omkring Søvind, det der vådområdeprojekt, som vi kommer til at snakke om og dykke ned i de her par timer, hvor vi bliver samlet. Så jeg bliver egentlig bare bekræftet i, at det er noget, jeg gerne vil, og jeg har allerede iværksat nogle tiltag på min ejendom. Jeg vil sige, at jeg er overrasket over til det her møde, og se, at tidslinjen stadig er så lang. Altså, jeg troede faktisk, at med den grønne trepart, at processerne måske ikke var helt så rigide myndighedsbearbejdelsesmæssigt. Men det er det jo også, når det er store projekter. Så jeg forstår det jo godt, men jeg glæder mig til at få iværksat nogle af de her vandmiljøplaner, som vi har på vores sted. Og jeg er jo glad for, at der er kommet det her fokus på det, sådan generelt set, både politisk og også befolkningen. Vi kommer til at etablere noget skovlandbrug til at både kan dyrke i flere lag, men også at kan tilbageholde noget mere vand, fordi at træer absorberer en hel del. Og så skal vi til at grave et minivådområde, hvor der bliver sådan et sedimentationsbassin, og så de her 2 efterfølgende bassiner i forskellige dybder til at nedfælde eller aflejre kvælstoffet, så det kan fordampe op i atmosfæren, inden at det så løber videre i bækforløbet. Og så har jeg lige spurgt derinde, som jeg også spurgte en biolog fra kommunen om for et par år siden, om vi kan lave noget genslyngning også. Vi har et meget sådan lige bækforløb af Søvind Bæk på den ene side af ejendommen, som jeg kunne se fine muligheder i at lave et rigtig dejligt naturområde ved at få det genslynget. Min far han har dyrket det indtil nu, og nu begynder vi så at hjemtage noget af den her forpakning og selv at skal i gang. Så det er jo bestemt ikke alle ens arealer, så derfor synes jeg, at man ligesom kan tage nogle af de dårligere dyrkningsflader og nogle af de her randzoner, at så giver det enormt god mening. Men jeg ved ikke sådan rent tilskudsmæssigt og økonomisk, hvad det har betydning. Men der er også andre bundlinjer end ren økonomi. Der er også sundheden i de omgivelser, som vi omgiver os med, som vi interesserer os rimelig meget for.